Danmarks besættelse 1940. Den 9. april 1940 blev Danmark besat af tyskerne. Tyskerne startede deres march fra den danske grænse den 9. april 1940. Derfra marcherede de til Aabenraa, Vejle, Aarhus og til sidst Aalborg. Regeringen og de fleste offentlige danske institutioner fortsatte med at fungere relativt uændret under første del af besættelsen. Den danske regering blev i landet og samarbejdede med den tyske besættelsesmagt. Danmark var strategisk set ikke vigtig for Tyskland, bortset fra at Danmark kunne benyttes som udgangspunkt for operationen mod Norge og sikring af forsyningslinjerne til styrkerne i Norge. Angrebet på Danmark var et brud på den ikke-angrebsaftale, som Danmark havde indgået med Tyskland mindre end et år tidligere. Oprindeligt gik planen ud på at presse Danmark til at godtage, at tyske landsøge luftstridskræfter kunne benytte dansk territorium. Men efter at ændringen af planen krævede Hitler, at både Norge og Danmark skulle invaderes. Det danske forsvar var både talmæssigt og udstyrsmæssigt underlegent, og de danske styrker udkæmpede kun en kort modstandskamp. De tyske tropper indtog Aalborg Lufthavn, hvor de kunne styre luftfarten fra. Dette var en vigtig magtposition for Tyskland. Dette kom til at betyde, at Danmark var besat fra den 9. april 1940 til den 5. maj 1945. Dog blev Bornholm først befriet 4 dage efter resten af Danmark den 9. maj 1945.